Ja, goddag. Mit navn det er Anders, og jeg vil gerne vise jer i dag, hvordan I afkalker sådan en vandhane, som jeg har her. Som I kan se, så er der ikke så forfærdeligt meget tryk på hanen, når den er skruet helt op. Og det skyldes kalk, der er i hanen, der sidder i det lille filter, der er her. Og det vil jeg gerne vise jer, hvordan I renser nu. I starter med at tage selve det filter her ud. Og hvis det sidder lidt fast, så kan I bruge en tang, ligesom jeg har løsnet det her lidt. Så det var nemt at få. Men så her, det er der al kalken samles i det lille filter der, det grønne. Så der har jeg så været ude og købe sådan noget kalkfjerner her. Og det her, det er så en lidt stærkere, det er sådan en tykflydende kalkfjerner. Men det kan fås i blandt andet byggemarkeder. Og så har jeg kommet en lille chat op i et glas her. Og så skal vi lige have en lille smule vand. Lige til at få tyndet op med en gang. Og så er det bare ned med den. Og så skal den lige have lov til at stå i en 10 minutters tid, og så vender vi lige tilbage til den. Ja, nu havde vores lille filter, det havde ligget nede i den kalkfjerner der i 10 minutters tid. Og nu har jeg så lige taget det op igen af glasset, og skyllet det en gang, og sat det tilbage, hvor det hørte hjemme der. Og lad os se, om det ikke skulle have hjulpet lidt på det. Som I kan se, så er der masser af kraft på den vandhane nu. Og det var simpelthen kalk, der sad der. Så det var sådan, man gjorde det. Jeg håber, I kunne bruge det til noget.